til Asali nummer 4 af I.P. Jacobsen. De gamle skønne sange om alfer og om feer, frem for min tanke gange, når dig mit øje ser. Du er det skønne rige, hvor eventyret bor. Alle dets under stige mig frem i broget kor. Hen over kinden farer på rødmens rosensky, lysalfers lette skare, opskræmmede og sky. I dine lokker bygger sefyrene så fro. Drømmens vekslende skygger har hjem på brynets bro. I øjets sø den klare en dejlig havfru bor. Med vemod hun, som snarer mig dro med vælde stor. Må ind jeg sted se stiger i dybet hun er i. Tanken må sig forvirre, før jeg mig ønsker fri. I læbens lure vugges en salamander her. Når øjet for mig lukkes, jeg våger mig den nær. De lokke og de drage mig i den fagre ild. Ikke dog helt forsager jeg tør den havfru mild. Men drog mig i dybet ikke så vemodsælt og tyst. I klare, milde blikke, jeg sprang i flammens lyst. Og lyste ikke lugen med sli en magisk glød. Synken blev da min skuen. Jeg sank i dybets skød.